føles bare som om, at alt er lykkedes. Og at den der drøm, som jeg altid har haft med at lave de der, den der type indspilninger her, hvor alle er til stede i musikken, og hvor sangene sådan bliver plukket lige, når de sådan folder sig ud, og at det ikke sådan bliver produceret ihjel, eller at man vil lave lyd en dag, så vil jeg faktisk indspille 12 sammen på 4 dage. Og det lyder præcis, som jeg havde drømt om, at det skulle lyde. Eller jeg havde jo ikke drømt om, at det skulle lyde så godt, men det lyder helt fantastisk, det synes vi. Hej. Jeg skal vise rundt i Ocean Recording Burbank. Det er det studie, jeg lavede en plade med Paul. Her har vi et opholdsrum, hvor vi kan sidde og spise, og der er pool. Jeg har nok spillet 40 spil her, mens vi har været her. Og her sidder manden, der sætter kuglerne op. Det gør han hver gang, at de er spredt. Jeg har svært ved at sige, om det her album det adskiller sig. Det synes jeg jo, det gør. Jeg synes, at det føles som om, at jeg har fået skrevet nogle sange, som er nogle steder, som jeg ikke har været før, og som har udfordret mig, og at jeg synes jo også, at jeg udvikler mig, at jeg lærer noget hele tiden som sangskriver, at der er den der ene del af det, som er håndværket i det, og så den der anden del, som er inspirationen, altså hvad det er, man finder på at skrive om, og hvad der er ens metaforer, og hvordan man kan udvide den, og hvordan man kan... Ja, udvikle sig hele tiden som sangskriver, der synes jeg, at det handler mest om for mig på det her album, det er, at det i virkeligheden er en hyldest til. Altså, det er en hyldest til, til musikken på en eller anden måde. För mig så är det optimalt det bästa sound jag har hört överhuvudtaget i bara hörlurar när jag själv spelar. Så jag har ingenting att säga om det bara. Top notch. Top notch. Och faktiskt lige nu så är Paul, han är ved att indsynge Forvirret Hjerte herinde i sangboksen. Jeg kan se, at han klør sig lige lidt i det skæg, han ikke har. Han skal vist lige tage noget om, tror jeg. Så afsløret, der var den. Vi har lige indspillet en som flokdyr, der sang. Som er en sang, som jeg har skrevet. Jeg har skrevet teksten færdig sammen med Michael Falk. Og det handler i virkeligheden som en lille hyldest til alle dem, der rejser rundt sådan lidt med siden af virkeligheden og spiller teater eller laver cirkus eller spiller musik. Hvor vi alle sammen har den der ting i os, at vi sagtens kan føle os helt ufattelig ensom en gang imellem, selv når vi rejser mange sammen. Det kan man også herovre. Hvor er vi herinde i studiet? Hey buddy, how are you, man? Fine, how are you? Good. Good to see you today. Good to see you. So I've been out on the run trying to work deal with this. That's a project. Yeah, it is a project. How you like the tour? Like it. Do you? It's got more history. Oh, you know what? Guys, can you put the old door back on? Oh, okay. Der er ligesom hyldest til den der kvinde, der står bag. Der står altid en bag, ikke? og det er der også, og det er meget sådan klart for mig også, hvor meget det betyder at have et bagland og have nogen, der har givet en al sin kærlighed og at man har nogen ligesom har det der bagland, som gør at man kan præstere det, som man kan gøre. You wanna be in the home and come on, come on.
koncept. Jeg tror ikke, jeg havde på nogen måde lavet det, som jeg laver nu, eller kunne skrive, som jeg gør, eller kunne sidde herovre, hvis ikke det var fordi, at jeg vidste, det var det. Og det er ligesom, det er sådan noget, man sådan lige kommer til at tænke over en gang imellem, selvom man er langt væk fra det.